Åben Kirke kan snart fejre 2 års fødselsdag. Efter 2 spændende og udfordrende år er Åben Kirke nu klar til at træde ind i en ny fase. Gudstjenesterne er godt besøgt, og arrangementerne i kirken gør det nemt for Åben Kirkes medlemmer at tage venner og familie med. Det har givet lederskabet tro på, at 2010 bliver et år med vækst og udvikling. Det er her, der nu særligt skal satses. Videoen her vil præsentere nogle af de idéer, præsteteam, lederråd og funktionsledere har for Åben Kirke i 2010. Åben Kirke skal være mere synlig i bybilledet i det kommende år. Kirken har gennem mange år undladt at involvere sig i det omgivende samfund, og det skal der nu laves om på. Jeg tror, at de første par år har været vigtige for os i etableringen af, hvad vi er for en kirke. Det har været vigtigt for os at få 2 kirker til at blive ét, og få os til at føle, at vi var en stor familie. Synes jeg er lykkedes rigtig, rigtig godt efterhånden. Så nu er tiden kommet til at også vende ansigt ud mod det, der hele tiden har lagt i vores hjerter, i vores ønsker, netop at være kirke blandt folket. Og det er det, vi tror 2010 skal blive i meget større udstrækning, end den har været indtil nu. Åben Kirke skal bidrage mærkbart til byens kultur- og musikliv. Kirken holder allerede jævnlige kulturbegivenheder, men i 2010 er der allerede planlagt 4 tema- og kulturaftener. Målet er desuden at lave mindst 2 koncerter, som kan tiltrække folk fra byen. Endelig bliver der søgt om tilladelse til 2 torvevents i Herning Midtby. Åben Kirke vil være gæstfri over for alle og føler et særligt ansvar for at tage godt imod de fremmede. Det er ønsket at holde en kulturfest i det internationale studentermiljø i Birk, når der kommer nye studenter til august. Det skal følges op af månedlige internationale gudstjenester, første gang i september 2010. Endelig vil byens udsatte grupper også blive et endnu større indsatsområde i det kommende år. I samarbejde med kommunen er det håbet at gøre en forskel for de udsatte grupper i Herning, og desuden arbejdes der på at tilbyde sommerferieaktiviteter til kommunens børn. Hvis det her lykkes, så skulle det gerne kunne mærkes, hvis kirken ikke er her. Sagt på den måde, at vi er her for at tilføre værdi til byen. Evangeliet er værdi. Evangeliet er livskvalitet. Evangeliet er livsforvandling. Hvis Åben Kirke ikke er her, så skal det kunne ses og mærkes. Vi er her for at gøre en forskel. Skal Åben Kirke vokse, er netværk og venskaber afgørende. Det gælder både for folk i Åben Kirke, men det samme gælder for Åben Kirkes relation til andre lokale kirker. Derfor skal mulighederne for at mødes og bygge venskaber forbedres i 2010. Det er utrolig vigtigt for den enkelte at komme ind og opleve en relation. Du kan jo godt opleve, måske hvis du melder dig ind i en forening, så kan du komme og gå, og måske uden at have en relation. For os er det vigtigt, at mennesker kommer ind og føler sig velkommen, og de oplever, at her kan jeg skabe nogle venskaber og relationer, som måske også rækker ud over søndag formiddag. Det er planen at arrangere en række familievenlige udflugter søndag eftermiddag. Og så skal det være endnu sjovere at være medarbejder i Åben Kirke. Derfor skal medarbejderfesten også udvikles, så teamoplevelsen styrkes. Åben Kirke har også planer om en række tiltag i fællesskab med andre kirker i området. For at styrke fællesskabet med nabomenighederne arbejdes der med team- og missionsture for unge fra flere kirker. Og så er der konkrete tanker om at starte en bibelskole med flere andre kirker i Åben Kirkes lokalområde. Hvis det lykkes, så vil det være et kæmpe redskab. Bibelskolen vil betyde, at mennesker, som ikke har en relation, de vil komme ind og blive bygget op. Især nyfrelste tænker jeg jo på, at de kan få et fundament i deres liv. Og så er der mulighed for at skabe venskab også. Og det er jo det, vi alle sammen er utrolig afhængige af, at have gode venner og gode venskaber og gode relationer. Åben Kirke gør allerede et stort arbejde for mennesker i nød i andre dele af verden gennem menighedens missionspartnere. Men kirken har fået mulighed for at gå endnu længere i denne retning. Derfor er det ønsket, at også international mission bliver et særligt indsatsområde i det nye år. Vi må aldrig få nok i os selv, selvom så det er vigtigt, at vi når vores by, og det er fantastisk vigtigt, at vi når vores naboer, det kan vi ikke springe over.
Men alligevel må vi sige, at vi må ikke slutte der. Vi har en kaldelse, vi har en opgave, som her alle nationer. Åben Kirke ønsker at ansætte en lokal præst på affaldsbjerget Smoky Mountains i Filippinernes hovedstad Manila. Det er tanken, at præsten skal starte en kirke her og gennem arbejdet afhjælpe fattigdom, undertrykkelse og vold i en del af Manilas slum. Åben Kirke brødføder i forvejen op mod 200 familier hver måned i netop det kvarter. Hundredvis er kommet til tro i de rumænske fængsler allerede, men langt flere kan nås med flere lokale kræfter. Også her har Åben Kirke fået mulighed for at ansætte en lokal medarbejder. Det vil give mulighed for at udbrede arbejdet til endnu et fængsel med hundredvis af unåede fanger. Og endelig er Åben Kirke gennem missionærer i Zambia involveret i en børnelandsby for forældreløse børn. Arbejdet hjælper også AIDS-ramte i Afrika. Åben Kirke vil konkret gerne udbygge indsatsen i Zambia, så man sammen med missionærerne i landet kan berøre endnu flere uskyldige børns liv med hjælp til bolig, mad, medicin og uddannelse. Du kan ikke gå hen til et menneske med en tom mave, der ikke har mad i maven, og gå hen og give ham evangeliet. Du bliver nødt til først at give vedkommende noget mad. Det er det, vedkommende har brug for, noget drikke til noget mad. Og når du har gjort det, så forkynd evangeliet bagefter. Og det er lige nøjagtigt det, vi har gjort. Så jeg tror, når vi nu endnu mere vil satse også på at bygge en menighed op, og lønne pastor og de ting, det vil gå ind, som er en åben dør, fordi vi har gjort det andet trofast nu i flere år. Ombygningen i 2008 skulle gøre lokalerne i Olofsgade 10 til rammen om Åben Kirke de første år. I 2009 skulle en længere sigtet udvidelse eller flytteplan for fremtidens Åben Kirke sættes i gang. Ledelsen tror, at der er masser af vækstpotentiale, som blot venter på at blive forløst, men faktisk kan også bygninger blive en hindring for vækst. Derfor er der også her en række nødvendige ting at tage fat på i det nye år. Vi kan faktisk hindre mennesker i at være en del af Åben Kirke, hvis vores bygninger er ulidelige at være i, hvis ikke der er plads. Og derfor er det afgørende for os. Hvis fokus skal være på indholdet i kirken, så må vi også sørge for, at rammerne er i orden. Der skal gøres noget ved klimaet i den store mødesal. Løsningen er blandt andet ny og bedre udluftning. Caféen er central for menighedens liv, derfor skal caféarealet udvides. Det er tanken at gøre dette ved at inddrage det nuværende børnerum. Og endelig skal der så også ske en forbedring og udvidelse af børnekirkens faciliteter. Dette kunne for eksempel ske ved at sætte pavilloner op på parkeringspladsen. Det er enormt vigtigt for Åben Kirke, at vores rammer, vores faciliteter udtrykker det, som vi siger, at der er plads og åbenhed i Åben Kirke. At der er plads til flere mennesker. Åben Kirke har altså 4 større indsatsområder i 2010. Byen, netværk, international mission og bygninger. Målene kan måske synes højt sat, men med erfaringerne fra de første 2 år af kirkens virke, er ledelsen fuld af tro på, at menighedens godt 350 medlemmer kan løfte opgaven. Men visionerne er ikke gratis at realisere. Den samlede pakke vil kræve i nærheden af 500.000 kroner i ekstra indtægter i forhold til sidste år. Om det er realistisk, er nu det Åben Kirke i fællesskab skal finde ud af. Nu præsenterer vi tankerne, stiller det sådan set som åbne spørgsmål og muligheder, og så forventer vi noget respons tilbage. Vi er afhængige af responsen tilbage. Og på baggrund af den respons, vi får fra menigheden og fra gæster, der ønsker at være deltagende i det her, så lægger vi budgettet for 2010 og ser, hvad der er muligt for os at gøre sammen. Esajas kapitel 58 og vers 7 rammer nok